Her har vi rollegruppes hytte, der hvor vi har vores ugentlige møder og faciliteter i det hele taget. Så har vi herover vores udhus, opbevaringsrum, som trænger til en kraftig udskiftning. Bagsiden temmelig røden. Det ene vindue, som kan ses, det kan ikke lukkes helt. Døren har det heller ikke for godt. Et vindue mere. Prøv at gå ind. Ja. Vi har været nødt til at sætte en plade for det ene vindue, hvor ikke det skulle regne ind. Som det kan ses på loftet, så har der været fugt, gennemtrængning flere steder. Så her i hjørnet, vores nye brændeskur udhus, det skal være, og der er allerede gjort klar til, at vi kan komme i gang. Ja, bagsiden af skuret, som det ses, så kan det ikke holde ret meget længere. I øjeblikket har vi vores brænde stående på en anden adresse, for at vi kan have det i fred, så det bliver rart, at vi kan få det op til spejderne og få det aflåst, så vi selv kan gøre brug af det.